Og altså, da der i Sverige blev lavet en aftale, som i realiteten betød, at man afskar Sverigesdemokraternes mandater, der tænkte jeg ved mig selv, det går aldrig godt det der. Det kan ikke lade sig gøre, fordi så meget anderledes er den svenske befolkning altså ikke enten danske. Det vil folk ikke finde sig i. Og nu forstår jeg, at den aftale, den eksisterer så ikke mere. Altså, det overrasker mig ikke, hvis jag må sige det lige ud, Frederik. Nej, och den är ju fortsatt väldigt omdiskuterad. Nu, en sak man brukar påpeka då är ju att det finns en skillnad mellan Sverigedemokraterna och Dansk Folkeparti när det gäller bakgrund och var de kommer ifrån. Där Dansk Folkeparti har ju trots allt en annan typ av historia och framväxt i Danmark än vad Sverigedemokraterna har haft i Sverige. Jo, men det erkender jeg selvfølgelig. Men min generelle opfattelse, det er den, i et demokrati, der kommer der aldrig nogensinde noget godt ud af at prøve at isolere nogen. Man prøver at tage det, man kan. Altså alle, der bliver valgt til en rigsdag, har jo trods alt fået stemmer ved et demokratisk, frit og åbent valg. Og de skal derfor også tælles med. Altså det er min opfattelse. Fordi ellers så giver du dem et martyrium, som ved næste valg bare betyder, at de bliver endnu større. Og det er også det, meningsmålingerne i Sverige, de viser.